Hej alle sammen. I dag vil jeg gerne vise et outfit, som rent formmæssigt burde jeg ikke tage den på. Men der er altså noget over den, jeg godt kan lide, så derfor så gør jeg det alligevel. Og det vil jeg gerne lige vise til jer, hvad jeg så kan gøre for at ligesom stadigvæk at få en form. Så nu får I at se det der flotte billede. Men som sagt, kan I se her, den gør ikke så meget godt for min krop, fordi den netop har noget indlæg her foran, så jeg kommer faktisk til at se tykkere ud. Hvis det er rigtigt, som I kan se, hvis jeg havde strammet ind, så ville min krop få faktisk meget mere form. Men det er altså bare nogle gange irriterende altid at være i stram. Så jeg kan faktisk godt lide at være lidt loose. Så det jeg kan gøre for at, ligesom at gøre det bedre, det er for det første, få den op på det smalleste punkt. Fordi hvis jeg hænger den her nedad, som I kan se, så bliver jeg også lidt tyk. Men til gengæld får jeg mere plads mellem barmen og taljen. Så det ligner, at jeg har noget mere talje, men det er igen, hvad er man til? Så jeg har valgt at sætte den lidt op på det smalleste punkt. Det kan godt være, at mine bryster så bliver mega store, men det synes fyren jo kun er fedt nok jo. Men det man kan gøre, det er, at man kan tage sådan en her på. Og hvis jeg bare havde den åben, som her, så skjuler jeg faktisk, at jeg har noget talje. Det kan man ikke rigtig se. Så det man kan gøre, det er, at man kan faktisk lige binde den. Upti. Sådan der. Vi hiver den ned, som den er der. Og så bang. Så har jeg faktisk, jeg kan ikke se, hvad der sker her. Så har jeg faktisk en talje igen. Og det gør bare, at jeg lige får lidt form. Det snyder også lidt, så det ikke bliver, at jeg ikke virker så kort her. Og så kan man med nogle små, fine sko her, så har man ung pigelooket. Og i dag der har jeg valgt at sætte pandehåret op i noget, med nogle hårnåle, for ligesom at have et anderledes sommerlook. Men det er noget, du kan gøre med noget tøj, hvor du tænker, at pasformen er faktisk ikke skide god til mig. Jeg kan godt blive lidt større, end egentlig er. Men jeg kan godt lide det outfit. Jamen, så kan man faktisk finde ud af med noget andet tilbehør lige at gå ind og snyde sig til en form alligevel. Så det var bare lige mit input til et sommerlook, og hvordan jeg gør. Så I må have en rigtig dejlig dag, og nyd det gode vejr, for det skal jeg i hvert fald. Vi ses!